Hej venner, velkommen til den her video. I dag der skal jeg lave en god gammeldags Get Ready With Me, hvor jeg har spurgt på Instagram, om I ikke vil stille mig nogle spørgsmål, så det bliver også lidt en Q&A blandet ind i det hele. Fordi at jeg har slet ikke lige været i mood til at vlogge. Jeg slår mig lige tilbage. Jeg har slet ikke lige været i mood til at vlogge i den her uge. Jeg tror af lidt forskellige sådan årsager. Jeg har bare været mega træt, jeg har følt mig lidt sløj i løbet hele ugen. Og så var jeg til min mormors urnenedsættelse i onsdags. I dag er det fredag. Der var ikke lige nogen dage, der sådan lige passede at vlogge på. Så jeg laver den her video sådan for. Og jeg tænker, der er sikkert nogen, der har nogle spørgsmål, så let's dig in. Men nu tager jeg lige primer på, og jeg bruger Milk's Hydro Grip Primer, as always. Det her, det er en næsten ny en, det er den, jeg tog med ud at rejse, der købte jeg en ny. Den tager jeg lige i bøtten. Jeg kan lige fortælle, hvad jeg skal i dag. I dag, der er det fredag, jeg har ikke sådan de helt store planer. Jeg har lige lavet en lille smoothie. Jeg skal drikke vin med en veninde her i løbet af eftermiddagen, sen eftermiddag. Og så skal jeg ses med en anden veninde i løbet af aften. Den makeup, jeg lægger i dag, er bare sådan meget soft, everyday makeup look. Og jeg bruger den her stick fra Kaja, som de sendte til mig. Sygt. Kaja Cosmetics BB Stick i farven 20W. Og der tager jeg lige bare lige sådan her, kører den her. Og så tager jeg lige Kaja Setting Spray, That Extra Hydration. Okay, der er en, der skriver, kan du snakke om dit p-pillestop? Har du haft nogle symptomer, efter du stoppede? Til jer, der ikke ved det, så startede jeg på p-piller, da jeg var 16. Og det er rigtig mange år siden nu, for jeg er 22. Og jeg startede, fordi jeg fik en kæreste dengang. Og så har jeg bare aldrig nogensinde været af dem lige siden. Så har jeg været på dem i virkelig mange år. Men nu, da min ekskæreste og jeg her slog op, så var jeg sådan af med det lort. For jeg havde overvejet det i et halvt års tid, men jeg har bare været sådan, ej, det er også lidt en år, fordi hvad gør man så? Og jeg er ikke så interesseret i at få en spiral og alt det andet. Men da vi så slog op, så var jeg bare altså, nu skal jeg fange det her lort. Og så stoppede jeg på p-piller, og jeg synes, det er lidt svært at vurdere, fordi jeg startede på min p-piller på samme tidspunkt, som jeg sluttede i mit 3 år lange forhold. Så derfor har jeg lidt svært at vurdere, sådan, hvad er det, der sådan, har gjort udfaldet på de forskellige ting, for det kan jo have meget at sige med mange forskellige ting. Jeg har i hvert fald været meget mere sådan, klar op i hovedet. Jeg har været mindre vred. Jeg har bare været straight op i hovedet. Det er som om, der har været fucking mange tanker, men det er som om, de har kunne være, jeg har kunne gribe fat i dem lidt nemmere. Jeg ved ikke, om det giver mening. Jeg, sådan, jeg har det bare haft det bedre på en eller anden måde, og sådan, det vildt fucked up at sige, fordi jeg har heller aldrig nogensinde været i en så lorteperiode af mit liv, som jeg har været i starten af 2024. Til jeg er der overhovedet ikke aner det, så gik min kæreste og jeg fra hinanden, ekskæreste nu. Vi var sammen i 3 år. 3 uger derefter, der døde min mormor. Og bruddet med kæreste og mormor kom begge to som et chok, og meget pludseligt, så sådan, jeg har virkelig været i en mærkelig sådan, ja, jeg har haft det mærkeligt. Jeg har haft det sygt. Men jeg føler bare, at p-pillerne, jeg sådan, på den ene måde har jeg jo aldrig været mere ked af det, fordi mit hjerte gør sådan ondt, men på den anden måde har jeg heller aldrig følt mig mere sådan klar over, at jeg er på the right path. Altså sådan, jeg føler det fucking svært at beskrive, men jeg har bare aldrig følt mig sådan mere på rette spor. Og det ved jeg ikke, om det har noget med p-pillerne at gøre, men jeg føler mig bare klar op i hovedet, og jeg er glad på en anden måde, fordi jeg er jo ikke gennemglad, fordi der er jo mega mange ting, der gør mig mega ked af det i løbet af en dag. Men jeg har det bare anderledes. Og jeg hører alle sige det her, som stopper på deres p-piller, at de bare bliver gladere, og jeg havde egentlig aldrig troet, jeg havde sådan downs ved mine p-piller. Men en anden forskel, jeg også har bemærket, som jeg heller ikke ved, om direkte er noget med p-pillerne at gøre. Men så havde jeg en ret stor tendens til at blive mega sur, når jeg drak alkohol. Og det har jeg bare overhovedet ikke været, efter jeg har stoppet på dem. Jeg reagerer bare sådan på ting meget anderledes. Jeg er ikke lige så sådan stresset og ophidset. Og igen, det kan også have noget med sygt mange andre ting at gøre, men sådan, jeg føler bare, at jeg er meget mere sådan calm og rar at være omkring og være i min egen krop. Sådan. Ja. Hvis du overvejer det, this is your sign. Jeg tager min Charlotte Tilbury Flawless Filter i farven 3 i bøtten. Det var et lidt langt svar. Så er det, der spørger, hvor er du i din helingsproces, har det hjulpet at komme tilbage på YouTube. Rent faktamæssigt, eller hvad man skal sige, så er det 2 måneder siden, at vi slog op, så det er stadig mega nyt. Jeg synes egentlig, jeg er ret langt i min helingsproces, fordi jeg stopper lige at buffe mit hoved. Jeg synes, jeg ret hurtigt gjorde alle de rigtige ting for mig selv. Sådan alle de valg, jeg har taget, efter vi slog op, har jeg taget for mig selv. Jeg har bare lyttet ekstremt meget til mit hjerte og min mavefornemmelse her de sidste 2 måneder. Og virkelig bare gjort, hvad fanden der passer mig. Der er jo det der med, at man hele tiden tager 2 skridt frem og så 1 skridt tilbage. Og det kan jeg mega godt mærke, at jeg oplever selv. At være sådan mega glad og være mega meget på vej videre. Være sådan, yes, you go girl. Og så kommer der bare en aften, eller en dag, eller et tidspunkt, et minde, et eller andet, som bare lige sådan tager en lidt tilbage i tiden. Jeg har set sådan mange TikToks med sådan en firkant, og inde i den her firkant, der er der en kæmpe bold, og så er der sådan en lille knap. Og den her knap, det er sådan, jeg ved ikke om det var, knappen var sådan sad, eller hvad den var. Det var i hvert fald sådan crying. Og så den her bold, den sådan ramte jo den der bold tit, fordi den bagsede rundt, men jo længere tid der gik, jo mindre blev bolden. Det kan man beskrive med, at man jo længere tid der går, jo længere tid går der også imellem, du bliver ked af det, men lige så ked af det, kan du nærmest blive om 3 måneder, som du blev første aften. Det beskriver
beskriver det ret godt, fordi når jeg er i sådan den der dybe, dybe heartbreak-sorg, så gør det sådan fucking ondt, og jeg hulker, og jeg råber nærmest, fordi det gør så ondt i mit hjerte. Men så går der lang tid, før jeg oplever det igen, end da jeg gjorde i starten, fordi der var den konstante, den der følelse i en uge, to uger. Jeg føler egentlig, at jeg er ret godt på vej, og jeg tror virkelig på, at alting sker en grund. Nu prøver jeg bare at se positivt på det, og nu er jeg her, og se det som en måde at lade mig selv at kende på. Jeg kan virkelig mærke, at jeg vokser meget i mig selv, og jeg lærer mange ting. Ej, jeg glemte sgu da at sige, hvad fanden det er, jeg bruger. Jeg bruger Milk Sculpt Stick i farven Stone. Ja, jeg ved ikke, hvordan jeg skal beskrive det. Jeg føler også, det er sådan meget forvirrende at snakke om, men jeg føler i hvert fald, at I am on the right path. Så er der en, der spørger, hvad jeg lavede, da jeg var alene i Thailand. Og selvom der slet ikke var noget. Vi var rejst sammen, vi skulle have siddet i 4 måneder. Det blev til 1 måned. Så tog han hjem. Jeg rejste til Thailand. Vi var i lære sammen. Jeg var der et par dage, og så tog jeg hjem. Så vi rejste ikke hjem sammen. Hvad jeg lavede alene i Thailand? Jamen altså, det er de værste dage i mit liv. Det har jeg også snakket lidt om. Jeg lavede ikke en fucking skid. Altså, jeg vågnede klokken lort om morgenen, fordi jeg kunne ikke sove. Og så gik jeg ned på stranden klokken 9. Der var ikke engang UV der, så man kan bare ligge og glo. Og så var jeg bare på hotelværelset og hørte musik. Jeg skrev fucking meget ned. Altså, det var min... Jeg kunne have skrevet en hel bog med alle de noter, jeg har skrevet. Jeg kan ikke engang huske de der dage på en eller anden måde vildt sløret. Jeg kan slet ikke forstå, at jeg har været der i 2-3 dage alene, for jeg var sådan... Det er sådan virkelig blurry for mig. Så jeg lavede ikke så meget. Jeg var bare... Der er virkelig mange, der spørger ind til, om jeg vil være med i det to forknuste hjerter. Og fun fact, så havde jeg faktisk sagt ja for måske, nu siger jeg bare et år siden, jeg er ikke helt sikker, hvor jeg ville snakke om mit altså første forhold, første brud. Jeg havde skrevet hele historien ned, vi havde en dato i kalenderen, alt var ligesom planlagt. Jeg havde sådan en aftale, vi skulle derind, og så springer jeg fra, fordi jeg var sådan, jeg får kolde fødder. Jeg har på en eller anden måde lyst til at fortælle begge historier, kan man godt sige, men på en eller anden måde har jeg overhovedet ikke lyst til at fortælle det. Jeg tror endnu mere, det omhandler, at det ikke kun er mig, jeg kan snakke om. Hvis det kun var mig, den sådan kunne gå ud over, så ville jeg være ligeglad. Men der sidder også bare et andet menneske, og så er jeg ligeglad, hvor tavlig det her andet menneske har været over for mig. Så, og jeg synes bare, det er grænseoverskridende. Jeg aner ikke, om jeg nogensinde kommer til at være med i det to forknuste hjerter. Hvis jeg gør, så går der nok mega lang tid, så jeg skal ikke forvente noget lige i den nærmeste fremtid. Det er der bare rigtig mange, der spurgte om, så det tænker jeg lige, at jeg vil address. Hvornår har du sidst grædt? Det var jeg nok i onsdags til min mormors urnenedsættelse. Helt urealistisk at se en krukke og vide, der ligger det, der har været min mormor. Altså sådan, jeg kan slet ikke snakke om det, for jeg kan slet ikke forstå det. Det er bare sådan meget, meget uvirkeligt, at et menneske, man elsker og har elsket, krop ikke findes længere. Jeg tror meget på sjæl og alt, så jeg kan slet ikke. Der græder jeg. Så den der spørger, en oplevelse, du har haft, som du ikke ville have været foruden. Mange kram, sig Emilie. Så. Jamen altså, i realiteten, så vil jeg faktisk sige, alle oplevelser, jeg nogensinde har haft i mit liv, undtagen dødsfald. Fordi alt, der nogensinde er sket i mit liv, og alt, der nogensinde har påvirket mig positivt og negativt, har bare gjort mig til den, jeg er i dag. Og jeg har da virkelig oplevet nogle ting, som de fleste nok ikke ved, jeg har oplevet og sådan noget, som bare har gjort mig til et ret stærkt menneske, hvis jeg selv skal sige det. Det er et mega kliché svar, men jeg vil aldrig have været nogen oplevelse foruden. Nu skal jeg snart lige huske at fortælle, hvad fanden det er, jeg gør. Jeg har brugt Swaze Concealer i farven nummer 01, og så har jeg brugt Kajas Blush i farven Cupcake Glaze. Og nu gør jeg min MAC puder, som er en Studio Fix Pro Set i farven Light. Så der nok spørger, hvornår det næste Cape Drop kommer ud, og det kommer ud her den 14. april. Og jeg teasede for det i går på min Insta, og jeg er helt op og skrige over, hvor fedt jeg synes, det er blevet. Både det, der lander her i april, men også det, der lander i maj. Jeg er ret sikker på, det næste lander efter det i april. Jeg kan slet ikke. Jeg glæder mig, at jeg skal se det. 14. april kl. 10. Hvad er dit bedste råd til en med kærestesorger? Jeg tror, jeg vil sige, mit bedste råd til en med kærestesorger, der kommer selvfølgelig an på, hvor langt man er i processen. Men seriøst, gør lige, hvad du har lyst til. Og gå en masse ture. Skriv ned. Ej, jeg tror faktisk, mit bedste råd, det vil være, skriv dine følelser og dine tanker ned. I starten, da det var, jeg hørte, at man skulle det, så var jeg sådan, gud, det magter jeg godt nok ikke. Men lige pludselig, så gik det bare helt amok, og så skrev jeg 8-10 sider i et Word-dokument ned. Og det har bare virkelig gjort meget for mig, at jeg kunne få mine følelser skrevet ned, og jeg kan gå hen og kigge tilbage på dem og læse dem, og bare være sådan, gud, jeg følte faktisk sådan her på det her tidspunkt, og se, hvor meget man har rykket sig, men også se, hvis man nogensinde bliver i tvivl om, hvad er det, jeg føler? Er det okay, det jeg føler? Sådan alle de der ting. Gå tilbage og kig, hvad du har skrevet på dag 1, dag 2, dag 3. Hvis du sidder og skriver der på dag 1, dag 2, dag 3, så tror jeg, at det er nok det, som du har følt. Fordi det tror jeg, det er noget, jeg har strugglet rigtig meget med. Det er, at jeg har været i tvivl om, mine følelser har været sådan ægte. Lyt til din mavefornemmelse, det er seriøst. Wow. Ja, og gå en masse ture, det er det bedste. Jeg har fandme gået mange ture. Der er en, der spørger, om jeg har accepteret mit breakup, og det er faktisk et fucking godt spørgsmål. Fordi jeg føler, at breakup kommer i så mange sådan bitte små stop på vejen. Altså. Og på et tidspunkt, så er man jo nødt til at komme til et punkt, hvor man accepterer sit breakup. Og jeg vil simpelthen sige, at jeg har nu accepteret mit breakup. Altså, der gik lidt tid i starten, men det tror jeg også er meget godt og normalt, at man ikke med det samme bare sådan accepterer. Jeg ved ikke, om det er godt, men jeg føler, for mig har det været det rigtige at håbe meget i starten og være sådan, ej, det kan ikke være
være slut, og alle sådan nogle der ting. Men så kom jeg også bare til et punkt, hvor jeg var sådan, ved du hvad, Emilie, det er 100% det, du skal i livet lige nu, det er bare være dig selv. Og jeg har 100% accepteret, at vi ikke er sammen længere. Ja, som jeg snakker om i mange af mine videoer, så kan man jo skifte mening, som vinden blæser. Men jeg har haft det sådan her i noget tid nu. Ja, det er sådan også lidt hårdt for mig at sige, fordi jeg har jo elsket et menneske i virkelig lang tid. Det stopper jo ikke bare fra den ene dag til den anden, men bare fordi man elsker et menneske, betyder det ikke, at det er en super god idé at være sammen. Jeg har bare indset en masse ting, efter vi er gået fra hinanden, og derved også affundet mig med, at det ikke skal være os. Det er et ret fedt step at komme til, fordi så går man ikke og håber på noget, og man går ikke og venter på noget. Nu glemmer jeg igen at sige, hvad fanden det er her. Sway Cream Combo i farven 01. Jeg brugte highlighteren. Den er bedste highlighter i verden. Nu tager jeg lige Sway's bronzer og kører ned på min hals. Der er en, der spørger, om jeg har svært ved at tilgive, og det er faktisk et fucking godt spørgsmål. Jeg tror faktisk, jeg har ret svært ved at tilgive. Det er ikke noget, jeg gør særlig nemt. Så jeg tror faktisk, jeg har rigtig, rigtig svært ved at tilgive. Men jeg tror ikke, jeg har svært ved at komme videre fra det, selvom jeg ikke har tilgivet det. Og det ved jeg ikke, om det giver mening, fordi jeg tror også på, at man skal tilgive ting for at komme 100% over det. Og det kan da godt være, at der sidder nogle ting ind i mig, jeg burde have tilgivet, eller jeg nok en eller anden dag skal tilgive, før jeg kan komme 100% out there. Men hvis folk sådan skider mig et stykke eller pisser på mig, så ved jeg bare ikke, om jeg kan sådan tilgive det. Jeg kan sagtens snakke til dem og være søde over for dem og være, du ved, alt det der. Jeg kan sagtens være venner med dem nærmest. Jeg kan leve videre og lade være med at tænke over det og sådan vitterligt have et liv, hvor jeg ikke har tænkt på det i flere år. Og sådan, det rører mig ikke en høstblomst længere. Jeg tror måske, jeg har lidt svært ved at tilgive, men jeg har ikke svært ved at lægge noget bag mig. Det tror jeg faktisk er sådan, jeg vil sige det. Jeg har svært ved at tilgive, men jeg har ikke svært ved at lægge noget bag mig. Det ved jeg ikke, om det giver mening. Det kan godt være, at jeg ændrer mening om et par år, når jeg bliver ældre og klogere. Har du nogensinde haft problemer med dit syn på mad? Og det kan jeg faktisk sige med 100% sikkerhed, at det har jeg aldrig nogensinde haft problemer med. Der er ikke noget her, der hedder at skippe et måltid, eller jeg var ikke sulten, eller yada yada. Har altid sådan, når mine veninder har været sådan, at de har skippet et måltid, eller sådan, det er der ikke noget, der hedder, du skal have aftensmad. Lige med mad er sådan, og jeg ved ikke, hvorfor jeg har det sådan her. Jeg tror bare, jeg ønsker ikke for nogen at have et dårligt syn på mad. Jeg var meget syg i sådan perioder i løbet af vores rejse i Asien, og jeg tabte mig fucking meget på den her tur, fordi jeg slet ikke kunne spise, for jeg havde det så dårligt. Og det har jo været på grund af sygdom, at jeg sådan har tabt nogle kilo. Jeg havde det simpelthen så skidt over at tabe mig på den her måde, for jeg var sådan, det her det er ikke en sund måde at tage kilo på. Sådan, jeg blev sådan helt irriteret på mig selv over det. Og det kan man jo ikke blive, når man ligger og brækker sig og skider sig sådan ud af begge ender på samme tid. Og ikke har lyst til mad, sådan, så er der ikke noget der, hvis man er syg, er man syg. Jeg elsker mad, jeg elsker at lave mad, jeg går virkelig meget op i gode råvarer, og jeg kan godt lide at købe ind til lækker aftensmad, og jeg laver også altid mad, selvom jeg er alene, for jeg synes bare, at det er så vigtigt at få mad. Jeg glemte selvfølgelig at sige, hvad jeg brugte igen. Jeg brugte Gush Brow Lift Lamination Gel. Og så brugte jeg bagefter Gimme Brow for Benefit i farven 4,5, bare lige for at udfylde, for jeg, det ligner nogle gange, der har sådan et eyebrow slit, fordi jeg mangler sådan et hår i mine øjenbryn. Har de bøger, du læser, gjort et indtryk på, hvordan du har det? Det tror jeg 100% de har. Nu snakker jeg også om det min sidste vlog, men jeg har både læst 1-2 for Knuste Hjerters lydbog og A Gentle Reminder, og lige nu der er jeg i gang med at læse This Is How You Heal. Og 1-2 for Knuste Hjerter, der hørte jeg det første kapitel sådan på dagen, vi slog op nærmest. Altså sådan, det gjorde alt for mig, tror jeg. Det var bare sådan, fuck, det var nødvendigt at høre det. Jeg gad ikke høre de andre kapitler, når jeg ikke var der endnu, og så købte jeg den der A Gentle Reminder, og så har jeg lige læst den, og jeg svæver, hold da op. Jeg ved ikke, om den har ændret mit synspunkt på ting, men den har bare virkelig, virkelig hjulpet mig med at realisere virkeligheden og sine følelser, og bare sådan, den har måske også ændret lidt på sådan min tankegang. Der står virkelig nogle gyldne ting i den, og jeg har også delt lidt af den på min story på Insta, hvor jeg bare har delt nogle af de sider, der sådan har gjort mest indtryk på mig, for jeg føler bare, den er virkelig god. Altså, den er sindssygt god, den bog, så den kan jeg sådan kun anbefale. Og så læste jeg så 1-2 for Knuste Hjerters bog færdig, efter jeg kom hjem, og den er bare, ja, den kan jeg virkelig også kun anbefale. Og nu er jeg i gang med This Is How You Heal, og den føler jeg lidt anderledes. Jeg føler også, at den er lidt sværere at læse end A Gentle Reminder, fordi begge to på engelsk, men jeg tror lige, jeg skal sådan give den en chance at komme sådan ordentligt ind i den. Jeg skal lige noget setting spray på. Jeg bruger Urban Decay All Nighter Setting Spray. Der er en, der spørger, hvordan jeg har lært at hvile så meget i mig selv. Jeg tror, jeg har skulle være voksen i en ret tidlig alder. Så jeg har i en ret ung alder skulle være rimelig selvstændig og gøre flere voksne ting, end de andre 16-17-årige gjorde på min alder og sådan noget. Jeg flyttede også hjemmefra, da jeg var 17 år. Jeg tror bare... Et godt spørgsmål. Jeg bruger en lip liner fra Normal i farven Rust. Så tager jeg Glossier's Ultra Lift i farven Portrait. Og så tager jeg min Refi eller Refi, eller hvad det hedder, i farven Fawn, som er den flotteste farve. Nej, men jeg tror, jeg har jo ikke altid vildt i mig selv. Det vil jeg ikke sige sådan 100%, for jeg har også stadig usikkerhed nu, den dag i dag og sådan noget. Uanset hvad min vægt har været, så har jeg altid haft back rolls. Og det er sådan bare der, mit fedt har sat sig, og så på min mave. Fordi at den bare aldrig har været flad, hvilket den heller ikke skal være overhovedet. Det er altid noget, jeg har været sådan ret insecure
sure omkring. Så sådan, jeg har bestemt haft usikkerheder, men jeg tror bare altid, jeg har været sådan, it is what it is måske. Jeg tror bare, måske altid, jeg bare har været, it is what it is. I mine ældre år har jeg også været sådan, jeg har kun én krop. Altså sådan, jeg får aldrig en anden krop end den her. Hvis jeg vil gøre noget ved det, så må jeg træne. Jeg har også trænet rigtig meget igennem mit liv. Jeg ved det ikke, jeg synes også, det er lortesvar at komme med, at det sådan, jeg tror måske bare, mit mindset har været, it is what it is, uden jeg sådan har tænkt over det. Ja, jeg ved det ikke. Du bliver jo ikke et dårligt menneske, bare fordi du har rygtet dig. Det tror jeg altså, det jeg har sådan tænkt, man bliver jo ikke et lortemenneske, fordi man har fedt på kroppen. Altså, og hvile i min personlighed og hvile i mig selv, sådan, jeg har da haft ups and downs og sådan noget, men jeg tror bare, jeg ved, hvad jeg sådan står for, jeg ved, hvem jeg er, og jeg bliver bare så meget ved med at lære. Jeg bliver bare ved med at arbejde på at vide, hvem jeg selv er. Og det har jeg bare gjort i mega mange år, så jeg tror bare, at i en alder 22 allerede nu, står jeg ret sikkert i, og ja, man bliver jo hele tiden med at udvikle sig. Så om 5 år er jeg et helt andet sted, synes jeg er helt alt muligt andet. Jeg synes bare, jeg er meget opmærksom på, hvad jeg vil og hvad jeg har lyst til, og alt sådan noget mærker meget efter. Og sådan, jeg tror bare, at mit råd til alle derude og struggler med selvværd og selvtillid, jeg forstår. Altså jeg forstår, for jeg har været i situationer, hvor jeg selv synes, det hele er lort, og jeg er klam, og jeg ved ikke hvad. Gør noget godt for dig selv. Træn, hvis du har lyst til det. Dyrk noget dejlig yoga. Køb noget lækker makeup. Køb noget god skincare. Ja, det kan være, det var et mega lortet svar. Vi lever bare kun én gang, og vi har kun den her ene krop. Alt hvad vi har fået af hårfarve og læber og næse, alt det har vi jo fået, fordi det er det, der klæder os. Det er i hvert fald den overbevisning, jeg har. Hvis selvom du vil ændre sig, sådan, gå i dybden med det. Hvorfor vil du gerne det? Er det for din egen skyld? Er det for andres skyld? Hvis det er for din egen skyld, do whatever you want. Nu har jeg godt nok også randet til det her, tror jeg nok. Jeg elsker så at lave det her video, og jeg elsker det. Altså, jeg vil lave det her hver dag, hvis jeg kunne. Fuck, hvor er det hyggeligt. Bare sidde og lægge mig op og være en girls girl og bare, ej, det er seriøst det bedste. Og drikke en lille smoothie, mens hvor meget mere girly bliver noget. Jeg elsker det. Hvis jeg lige skal afslutte med en lille opdatering på mit life, selvom jeg føler, jeg har givet den, så jeg kan mærke, jeg er gladere og gladere. Og det er kun 2 måneder siden, så jeg er så fucking glad for, at jeg allerede nu har det sådan her. Og jeg tror, at jeg allerede nu har det sådan her, fordi jeg har gjort alle de rigtige ting. Jeg har skrevet mine følelser ned. Jeg har gået ture. Jeg har trænet. Jeg har spist lækker mad. Jeg har omgivet mig med mine venner. Jeg har snakket fucking meget. Jeg har både været til psykolog og snakket. Jeg har snakket røv ud af bukserne med mine veninder. Altså, mine tætteste veninder ved altså næsten for meget af, hvad man vil fortælle. Sådan, de ved virkelig what's up. Jeg er bare sådan taknemmelig for mig selv over, at jeg har gjort alle de rigtige ting. Og det synes jeg er fucking sejt gået. Altså, jeg er virkelig stolt af mig selv. Jeg er virkelig, virkelig stolt af mig selv. Fordi i realiteten skulle jeg slet ikke være i Danmark lige nu. Jeg skulle sidde lige nu på Filippinerne og være forelsket i en bikini og være helt solbrun og have en lille kokosnød i hånden og en blomst i håret og være mamacita-agtig. Og sådan, nu sidder jeg her. Livet har bare taget en drejning 180.000 milliarder grader. Og det er noget fucking lort, men nu er jeg her. Nu kan jeg bare kun se fremad og gøre det, der gør mig glad hver dag. Og sådan, det er virkelig det, jeg gør. Jeg gør noget, der gør mig glad hver dag. Og det har bare været det bedste, jeg kunne gøre for mig selv. Det var bare at lytte til mit hjerte. Så det vil jeg bare sige, at når du bliver sat i en situation, du ikke rigtig kan gøre noget ved, tag den i hånden. Kig på den. Arbejde med den. Hvad fanden skal man gøre ved den her? Godt, gør det. Du er herover dit eget liv. Du bestemmer, hvordan du vil takle alle situationer. Du bestemmer, om du vil ligge i din seng og græde 2 måneder. Det kan for nogen være, at det er den helt rigtige måde. For mig har det bare været at komme ud, snakke, være aktiv, gøre alt, sådan, der gør mig glad. Jeg kan ikke ligge i min seng og være ked af det. Det bliver mere depressed af. Jeg håber, at jer, der sidder derude med et knust hjerte, gør alt godt for jer selv, fordi det er en fucking nederen situation at stå i. Så ja, jeg vil bare sige, you got it. Hvis jeg kan gøre det, så kan I kræfte mig også. I promise. Tak fordi I så med. Vi ses. Ha' en rigtig dejlig dag. Hej hej.